høst, vinter 14-15 er en sæson, hvor at vi ser utrolig stor spænd imellem farkerne. Vi ser, at vi har den harmoniske dristighed her i den monokromiske overflader, så har vi lidt mere traditionel spænding mellem nogle velkendte design herover til at bruge nogle farver, hvor vi går ind og giver en lille smule dristighed til designet og traditionel spænding. Så har vi det globale mix, hvor vi også ser, at vi går ind og tager kulturer, og vi mixer dem på tværs, og det er her, hvor vi virkelig ser muligheder i farvespændet og arbejde med de meget dybe farver. Så har vi nordisk nat, som vi også vil fremhæve herovre, som fungerer super godt til også julen, hvor vi finder forskellige muligheder for at lave en dristighed til julen, til en julesæson med dybe nordiske farver, med mulighed for, som I kan se, at arbejde med nogle farver, som er helt mørke, helt dybe, og som giver noget dristighed, og det giver noget spil til en julesæson, men også samtidig til en flot vinter. Det er de mørke farver, som skal være i fokus her, og som også i accessories til hjemmet er vigtige at arbejde med. Også bronze som en vigtig farve til julen er god at arbejde med til dette tema.